bevise, at f af x0 er lige med x0 i femte, og når den differentierer, så bliver differentialkvotienten f mærke x0 er lige med 5x0 i fjerde. Vi skal forsøge at finde differentialkvotienten for funktionen f af x0 er lige med x0 i femte. Og det gør vi ved hjælp af at finde sekanthandlingen. Sekanten, det er en linje, som der skærer grafen i 2 punkter. Og hvis man finder sekanten, for de 2 punkter, som den skærer, så finder man, hvordan stejligheden er i lineært det her interval. Men det vi egentlig er interesseret i at finde, når vi finder differentialkvotienten, er at finde stejligheden i 1 punkt. Nemlig at finde tangenten, som er en linje, der kun lige rammer grafen i 1 punkt. Og definitionen på stejligheden i 1 punkt. Men vi starter med, da vi ikke rigtig har nogen formel for tangenten, før vi finder differentialkvotienten, starter vi med at bruge den generelle formel for sekanten, eller sekanthældningen. Og det gør vi ved hjælp af vores 2 punkter. F af x0, divideret med x minus x0. Og det kan også skrives sådan her, hvor der står f af x0 plus h minus f af x0, divideret med x0 plus h minus x0, fordi at x kan jo egentlig også defineres som x0 plus h, fordi h'et er intervallet mellem de 2 punkter. Og det efterfølgende så indsætter vi bare vores funktioner her og reducerer det på udtryk, så vi kan finde stejligheden i netop 1 punkt. Jeg skal differentiere den her funktion, eller bevise, at differentialkvotienten for x0 i femte er 5x0 i fjerde. Jeg starter med at opskrive den generelle sekant. Og den ser sådan her ud, og efterfølgende indsætter jeg så den funktion, som jeg rent faktisk skal arbejde med. Herfra gælder det så om at få den gode idé, så man kan få x'erne i toppen til at bevæge. Fordi, som den ser ud nu, kan vi ikke bruge formen, fordi vi skal på et tidspunkt kunne lade x gå mod x0. Hvis vi her lader x gå mod x0, så kommer der til at stå 0 i femte minus 0 i femte, divideret med 0 minus 0. Og det kan vi jo ikke bruge til noget. Derfor lader jeg Tens Beyer gøre arbejde for mig ved at skrive sådan her. Og det vil sige, at vi faktoriserer ledet. Nu står den sådan her, altså, så det er klart, så skal vi forkorte lidt ned på den. Og det kan vi gøre f.eks. ved at se, at det her led, det har vi både i tæller og nævner, og det er ganget på, og derfor må vi godt lade dem gå ud med hinanden. Så. Og nu skal vi så Nu er vi så nået til det punkt, hvor vi skal lade x gå mod x0. Det vil sige, at jeg udskifter alle x'erne i den her med x0. Og så kommer vi til at stå. Sådan. Og det kan man korte en lille smule på. Ja. x0. Ja. Plus x0 i tredje gang x0. Det er jo det samme som x0 i fjerde. Plus x0 i anden gang x0 i anden bliver også samme som x0 i fjerde. Og igen det samme som x0 i fjerde. Og nu vil jeg se, at der er 1, 2, 3, 4, 5. Derfor målet her. Og det er så differentialkvotienten for funktionen f af x0 er lige med x0 i 5. Okay,
Jeg skal stadig bevise, at x0 i 5 har differentialkvotienten 5x0 i 4. Og det skal jeg gøre med h, og det vil sige, at x0 plus h er lige med x. Og det sætter jeg i den generelle formel for sekanthandling lige om lidt, men først skriver jeg lige den generelle formel. Og det skriver jeg så, hvor jeg indsætter min funktion. Og det kan man så reducere lidt på, hvor vi så ser, at x0 og plus x0 minus x0, det giver sådan bare h dernede, ikke? De går ud med hinanden. Så den kan man til at se sådan noget. Okay. Og så det letteste vil være, fordi vi bruger en regel, der siger, at vi godt må gange det her ud først. Så vi skal have det her i femte. Og det gør vi ved at sige x0 plus h gange x0 plus h sådan 5 gange i træk. Og jeg vil så vise den første og den sidste regning, fordi det er ligesom det samme, jeg gør. Så der. Og så er det x0 i anden plus x0 h plus H i anden. Nej, jeg skal første gang den. Og så H ikke 0. Hvad? Ja, præcis. Plus H i anden. Og det er første regning, og så skal man sådan bare gøre det med gøre det indtil du har fået det i femte. Og vi sådan også afleverer det skriftligt, så gider vi ikke at skrive dem alle sammen op, så vi skriver bare lige den endelige op, når den er sådan i 5. Okay, sådan ser det ud, når man sådan har fået den til at være i femte, og så skal vi så sætte den ind i den ligning, som vi havde heroppe, fordi nu har vi bare taget det her ud og arbejdet med det, men vi mangler stadig sådan resten af ligningen, så der kommer til at se sådan her ud. Og så vil vi sådan reducere på udtrykket, og det gør vi ved at sige sådan, først ophører vi parentesen, og så ser vi x0 i 5 minus x0 i 5, det giver bare, eller det går ud med hinanden, så det giver ikke rigtig noget. Og så kan vi se, at det her h, hvis vi dividerer det op i det her udtryk, så forsvinder begge h'er. Så den kommer til at se sådan her ud. Okay, og så er det, vi bruger den regel, at vi lader h gå mod 0, og så skriver jeg her. Og derfor går alle ledene, som h er med i, ud, fordi at det er bare 0. Ja. Så det her led går ud, og det her led går ud, og det her led, og det her led. Og så er vi tilbage, at der står 5x0 i 4. Og så har vi altså bevist, at differentialkvotienten er 5x0 i 4.